Peter Myggen, født 28. august 1963 på Frederiksberg, er en dansk skuespiller, tv-vært, musiker, entertainer og foredragsholder. I årene 1988-1992 blev han uddannet på Statens Teaterskole og blev kendt som den komiske skuespiller på tv og havde i 1995 succes med figuren Skurkaj. Siden har han medvirket i et utal af spillefilm og teaterstykker blandt andet på det danske teater, Rialto Teatret, Betty Nansen Teatret og Det Kongelige Teater. Ligeledes har han medvirket i populære tv-serier som Ride, Taxa, Krøniken, Nikolaj og Julie og Anna Pihl. I 2005 var Myggen programleder for Melodi Grand Prix-quizzen Boom Boom, og samme år deltog han også i Vild med Dans. Myggen har deltaget i flere kampagner for social ansvarlighed, og holder desuden foredrag om vold og mobning. Blandt andet på baggrund af, at hans søn to gange er blevet overfaldet umotiveret. I foråret 2013 kørte programmet Myggens Mission, hvor han arbejdede som vikar på Hyldebjerg Skole i Vanløse og ville forsøge at komme mobning til livs. Ligeledes har han igennem flere år været ambassadør for børns vilkår, og så arbejder han også for at skabe øget fokus på børns rettigheder og opmærksomhed omkring børnetelefonen. Peter Myggen blev den 10. august 1996 gift med tv-journalist, kendt, mag og projektleder Lise Mulhausen. Parret har to børn sammen og er bosiddende i Charlottenlund.